det går faktisk et par år tilbage, hvor jeg synes, jeg havde taget noget på i vægt og var indstillet på at gøre noget ved det. Altså for det første, så ville jeg gerne have nogle bedre motionsvaner. Altså blive bedre til at strukturere det og blive mere vedholdende og sørge for at få motioneret. Jeg troede, at jeg spiste så sundt, og jeg havde så meget styr på tingene, at der skulle sådan en nøjere udredning til for at finde ud af, hvordan jeg kunne tabe mig. Det endte med at blive en meget lavpraktisk løsning. Det endte simpelthen med, at jeg definerede nogle mål omkring portionsstørrelse og antal måltider om dagen, og sådan noget med kun at spise, når jeg er sulten, og ikke for sjov. Kontakten med vejlederen har hjulpet mig til at kunne reflektere noget mere over, mere præcist, hvad er det egentlig, jeg gerne vil opnå, og hvordan skal jeg gøre det. Altså, når det er så sagt, så er det jo hverken en vejleder eller en app, der får mig til at ændre min livsstil eller får mig til at tabe mig. Det er jo kun mig selv, der kan gøre det, og det kan jo først ske, når jeg er klar til det. I stedet for at have sådan en alt eller intet tilgang med, at hvis der er noget, der ikke er lykkedes, så kaster jeg det til side. Og så har jeg meget mere fået sådan en tilgang med op på hesten igen. At det er min egen tilgang til tingene, som nu er mere holdbar, end den har været ellers. Så jeg bliver også vældig tilfreds med, at jeg kan klappe mig selv på skulderen og sige, at det er mig selv, der har gjort det. Men jeg har haft en at holde i hånden, og en, der har fulgt mig.